Jeg tænkte lige, at jeg ville filme lidt i dag. En lille weekend-vlog her, hvor klokken er allerede lidt over 3 om eftermiddagen, så det er jo ikke lige helt fra morgenen af. Men jeg har jo egentlig også bare gået og gjort lidt rent derhjemme, gjort en masse praktiske ting, og så er vi faktisk på vej ud for at skulle gå en tur nu her, så tænkte jeg, så kunne det være lidt sjovt lige at tage jer med. Og i dag er det lørdag, så der kommer faktisk Dansk Melodi Grand Prix i fjernsynet kl. 8. Vi får gæster lidt senere, eller min mor og Stefan. Og ja, så skal vi lave lidt god aftensmad til dem. Også lige have... Ja, vi skal ind og handle her, efter vi har gået tur. Så vi har snakket lidt om, at vi også måske skulle lave nogle proteinpandekager. Vi er jo begyndt at spise lidt sundere, så vi vil jo gerne prøve at servere noget af det mad for dem, som vi også selv spiser. Så vi er lidt spændte på at se, om det er noget for dem. Men vi kan i hvert fald godt selv lide det, så jeg tænker, ja, de er ikke så kræsne, så jeg tænker, at de nok skulle kunne lide det. Men min kæreste, han har taget sin drone med, så den skal vi prøve at flyve lidt med her, når det er, vi skal ud og gå i det fine vejr. Det er godt nok en smule overskyet, selvom solen lige titter frem ind imellem. Du kan måske lige fortælle, hvilken drone du har købt, skal en DJI Mini 2. Og der er banditten. En lille satan. Og hvad var det nu, der var godt ved, at den var så lille, som den er? Ikke lige, jeg vil gå til at gå i dybden med det, men når den er under 250 gram, så er der nogle regler, der ikke gælder for droner, der er over 250 gram. Det gør det lidt nemmere om at flyve med den lidt flere steder. Ja, så det er ikke så stramme. Ja. Men ellers, ja, så er den faktisk så stor her, som I ser. Det er jo bare lige at pakke vingerne ud, de sådan, man kan folde dem sammen. Og så er kameraet her. Så skal vi egentlig bare lige vente på, at den er færdigopdateret. Nu har Lasse ikke lige haft gang i den i et stykke tid. Så der er lige nogle opdateringer, der er ligget klar. Det er ellers normalt ikke noget, den gør hver gang. Så er det ikke. Så er der gang i den. Så letter den jo ellers bare op i den højde, man nu gerne vil have den. Og så står Lasse herovre og styrer fra sin mobiltelefon, som man kobler på det der joystick der. Eller hedder det joystick? Ja, en controller. En controller, ja. Og så tror jeg egentlig bare, at vi stille og roligt går. Og så hun er bare i fuld gang med at få snuset og læse, ganske. Ja, jeg elsker det. Kom med det, ej!
bare lige vide, hun er lige faldet sådan halvvejs, og hun fik ikke filmet det. Det var pisse sjovt. Ja, jeg fik ikke lige trykket på knappen. Det var meget fint for mig. Men ja, vi har lige været ude og gå rundt om den her flotte sø her, som I har set dronebilleder eller video af. Og så er vi snart tilbage til bilen, hvor vi så kører ud og handler lidt ind her til aftensmaden. Nå, jamen, så har vi spist, og de er meget mætte og trætte. Ja. Og så på en lørdag. Men vi skal i hvert fald til at spille det her reality check, hvor der er sådan en lille strøm-teaser med. Så det skal nok blive sjovt, de har ikke prøvet det før, så vi skal lige se, om vi kan give dem lidt stød her. Vil du lige prøve at bruge den på dig selv, så vi kan se, hvordan den virker? Nej, jeg har prøvet. Det vil sige, at vi skal i stødet. Man kan i hvert fald komme i stødet. Hvis man er uheldig, så kan man godt få strøm mange gange. Vi er lige i gang med at dele kort ud. Hvilken farve vil I gerne være? Jeg har faktisk valgt farve. Nå, du har bare valgt farve. Der er ikke lige så meget farve. Hvem har den mest kreativ og kunstnerisk hjerne? Så bliver der lige kigget igennem afstemningen. Har du en kreativ hjerne, skat? Nej, det er alt andet end. Så må du gerne afsløre, hvem det er. Hvem synes du, der er mest? Hvem har du selv stemt på? Den kan du jo ikke bare tage. Jeg har stemt på sig selv. Nej. Spiller I sammen derovre, eller hvad? Det er så en ny ting. Yeah, yeah, yeah. Ja, og jeg har noget på en i forvejen. Så er jeg glad for, at jeg ikke fik. Vi står lige. Sådan. Nej. Oh, så har jeg lige taget vægten frem her. Alt det der pandekagepulver. Det ligger selvfølgelig i skålen. Så har vi valgt og tilsætte noget skummemælk. Der skal så 70 ml i for hver pose. Så det er jo egentlig bare 70 gange 3. Du er først, lad os sige.
så er der pandekager. Selkamel-topping. Og så har vi noget jordbæris. Så skal der spises. Og ses. Melodi kommer på. Jeg vil bare lige sige, når vi kigger herover, ikke også? Der er sat sig noget. Ja. Det var 4 for 6, ja. Yeah, skatten, vi havde ret. Nå ja, den havde ret. Hej. Og som I kan se, så havde Lasse og jeg stemt på nummer 7 som nummer 1. Som I kunne se, så vandt den sang, Lasse og jeg havde stemt på, som skulle vinde Melodi Grand Prix. Og ja. Men ja, vi vil smutte i seng lige om lidt, når de sidste er gået. Sidste og så skal vi sove. Put sove. Og ja. Men tak fordi I så med, og jeg håber, at I synes, at det var hyggeligt at se med på en lille Melodi Grand Prix lørdag sammen med Lasse og jeg. Vi ses.